Vi har en sang i FDF, hvor at den starter med, her fik vi lov at være, helt enkelt være til. Og altså, man kan næsten ikke sige det bedre, end at det er det, det kan. Vi har fællesskabet rigtig meget i højsædet. Altså, det er fællesskabet, vi er her for. Ja. Med at snitte og lave bål og sådan noget, det er jo ting, vi nørder sammen. Ja. Men det er det, vi gør det sammen, der gør det sjovt. Det, jeg har været i FDF, har været med til at give mig en masse sociale skills, jeg ikke kunne have fået i en fodboldklub. Fordi her, der handler det ikke om konkurrence. Der handler det om, at vi klarer tingene sammen. Vi går jo ikke til FDF. Vi er FDF. Hej Erling. Det kan du godt lide det her, kan du ikke det? Hvad Erling? Jeg hedder Kjeld, og jeg har været frivillig mange steder og i mange år. Og blandt andet her i Brøndby Kirke. Vi har haft børneklub her omkring Brøndby Kirke i 39 år. Det fyldte rigtig meget. Noget andet er alle de spændende mennesker, jeg har mødt i paraplyen igennem de år, jeg har fået lov til at være med dernede. Jamen, det er et åbent socialt fællesskab for faktisk alle mennesker, og især for de udsatte. Paraplyen var med til at starte, og nu kører mad ud 1-2 gange om ugen til ældre mennesker. Goddag, Bodil. Så er der mad til dig. Ja. Ja, velbekomme dig. Paraplyen har altid været et meget tæt fællesskab med kirken. Lige fra starten af har vi haft samarbejde med kirken, og det er virkelig en styrke både for Haslev Kirke og for Paraplyen, at man har fælles arrangementer, og man hjælper hinanden. Det fantastiske ved frivilligt arbejde, også i kirken, det er, at vi får mere igen, end det vi giver. Jeg tror lige meget, hvad fællesskab vi er i, så kan jeg altid se min næste der, og gå ind i de der sammenhænge der er, for vi er jo stadigvæk dem, vi er. Jamen, jeg hedder Martin, og jeg er frivillig her i Karlslunde Strandkirke, hvor jeg sidder i menighedsrådet og har ansvar for vores streaming og er med til at lave familiegudstjenester og alt muligt andet spændende her i kirken. Streaming opstod her i Strandkirken i forhold til corona. Vi har så set efterfølgende nu, hvor at folk er kommet tilbage i kirken, at der stadigvæk er mellem 30 og 40 streams, der kigger med hver søndag. Så generelt set så har vi, kan vi jo se, når vi har streams, at folk chatter og fortæller, at de er meget glade for at høre prædikenen og være med til lovsang osv. Så det er jo dejligt at se, at folk nyder det og se det derhjemme. Og så har vi jo også set familier komme til kirken og er blevet fast inventar hernede i kirken for at have set det online. Men det er også bare en gave at se, at folk de kan komme til tro eller have en følelse af et nærvær med Gud igennem en online gudstjeneste. Jeg hedder Stine. Velkommen. Jeg er med i Roop Menighedsråd, og jeg er med i mange aktiviteter. Alt, hvad der sådan foregår. Babysalmesang, sovegrupper, småbørnsfamilier, der kommer til Gud i nat historier. Det gælder om at finde noget, hvor folk gider at komme. Så jeg kan godt lide at lave noget for andre. Og jeg kan godt lide, at vi kender hinanden. Normalt kender man måske ikke engang sin nabo. Men jeg kan godt lide at kende, ved vi, man bor i hvilke huse, og snakke med dem, når de kommer om søndagen eller til arrangementerne, eller hvad vi nu gør. I sommer holdt vi musik i Præstehaven. Det var en lokal musiker, der kom og spillede og sang. Og så havde vi lavet tapas bagefter, og alle borde var besat, og vi havde købt nye møbler. Så der var mange mennesker, der kom til det. Det er det der med, at vi kender hinanden, og vi hører sammen. Det kan godt være, at det midterste, det er kirken, men resten, det er landsbyen, der hører sammen. Altså, når du er åben selv, så kommer folk også og selv er åbne.